Nu tror jeg, at vi sender over tæde til nummer 6, så falder jeg. Jeg tror, han laver pjatterbøger med ham. Og så kan vi jo sige, at det er jo ikke tilladt at skifte gear undervejs, kun hvis det er koblingsfri gear. Så der er en chance her. Ja. Yeah. Altså, kender I det fænomen, der hedder slow TV? Det kunne godt være det, vi ser nu. Okay, jeg kan vise dig noget, der er meget gær lige om det. Er det jernbanen fra Windsor til Skagen? Ja, så kan vi se, om der er en, der har et skarpt øje, der kan nå at tælle, hvor mange gange hjulet kører rundt på den vej ned ad banen. Man kan i hvert fald nå at følge med. Altså, det må være et snusfornuftigt gear, han har valgt der da. 3, se du her, hva'? 4, ej, hvor det kører det der. Nu tror jeg, at vi sender over tæde til nummer 6, så falder jeg skum. Kan vi ikke lige spole lidt frem i filmen? Niels, kan vi lige spole lidt? Nej, det gik ikke. Har vi nogle pausefisk, vi kan sætte på? Men som sagt, nu gælder det ikke om at køre hurtigst, du gælder det om at komme ud på de 100 meter. Og jeg kan se, nu begynder den at ryge lidt, og forhjulene er også løftet sig fra jorden. Så han gør, hvad han kan. Og der bliver han vinket af.